Napels put. Die Hände sei in mir Sommernacht, to Sterne forelskedes i måneskin. I nat og gal, in mir Sommernacht, fortæller en evig ung legende. Onkel, vil du ikke have en pølse til? Nej tak, nej nej, jeg har nej nu, du må det være. Det smager dejligt, det var så skønt. Det har været en dejlig dag i dag. Har du ikke nyt det, onkel? Jo, jo, jo. Nå, nu må vi se at komme i seng. Ja, onkel. Onkel, vi vasker os ikke, vel? Det er så upraktisk. Ja, nej. To stjerneskud, en mild sommernat, fra himmelen faldt, men jeg har fundet dem. De stjerner to, en mild sommernat, jeg ser.